med kampagnen, det er jo at få flere danskere til at blive opmærksom på, at man faktisk kan få en skrotpræmie på 1.500 kroner for sit udtjente køretøj. Så det er en rigtig god idé, i stedet for at smide den udtjente bil i naturen eller i vejkanten, og aflevere den på et autoriseret autoophuggerværksted, så man kan få sin præmie, og så man gør naturen en tjeneste. Jeg har indtryk af, at problemet er blevet mindre, men der er stadigvæk over 2.000 køretøjer, der hvert år bliver efterladt i vores natur i vejkanten. Og det er alt for mange. Især fordi det jo er en rigtig dårlig idé, både for bilejeren, som ikke får sit skrotpræmie, men også for vores miljø og vores natur. Fordi der altså er ting i sådan en udtjent bil, olie, brændstof, kølervæske og andet, som er rigtig dårligt for naturen. Så den skal håndteres på et værksted, der er godkendt til at håndtere de her ting. Og derfor er det en rigtig god idé at aflevere den der, i stedet for at stille den i naturen. Jeg tror, at den her kampagne kan være med til, at folk kommer til at vide noget mere om, eller få noget mere viden om, at de faktisk kan få penge for deres bil, og at den faktisk har en værdi, også selvom den er udtjent. Jeg tror, det er fordi, at der ikke har været så meget information om det før i tiden, hvad man kan gøre, og at man faktisk kan få penge for at aflevere sin bil hos en autoriseret autoophugger.